Thursday at work. Me, Emil, and Peter is not here yet. We're gonna have an eating competition. One family-sized pizza each. Whoever can finish quickly or the fastest wins. 1, 2, 3, go! Fucking meget brød. Nej. Det er sygt hul, der er her. Jeg fik gratis pizza. Gratis, der får du misforstået. Meget lugt, tak. Hvor helvede, hvad er det for det? Det er en lusetide. Og det er det ikke. Så er der fandme meget dej. Ja, ikke også? Ja. Rigtig meget. Nå, du skynder dig ned, så du nå at se afslutningen. Ja. Og min krop tror nu, der er det vigtigt, du ved, men for helvede er svært. Du har allerede tabt det, du har spist. Det er så meget. Ja. Alt det der, alt frisk smager der er rigtig ind i hovedet. Ja, I skal håbe nu. Nå, men. Uha. Så går vi på selv. Ja, du var 1 minut på 5 minutter. Jeg starter til at spise lidt mere noget arbejde. Det er måske godt nu, det. Det er jo sådan set noget, ja. Men nu begynder han at svede. Nu står der. Du kan også nå afruer nok i den her opsyn. Lige ved at Tæt på. for lige før der så 14. sådan der ud med det sved. Are you fast to move? Ja, så skal jeg lige ned og snakke med Mikkel fra Lovenko. Kom så Emil. Ja, de har lige Emil. Jeg giver dig gerne 500 kroner, hvor du var klar det. For det er sindssygt, hvor det er imponerende. Altså, det synes vi op nu, får du altså stadigvæk også så meget. Ikke også? Du stadigvæk er vinder. Når jeg går den der 2,5 kilo burger, så har jeg måske så har man så meget Tilbage. tilbage, hvor jeg sad der og det bare
Det går sgu ikke. Og så den sidste tog jeg den skæg der med, der var sådan salat og dressing og lidt sådan gammel brød. Sådan en, og jeg bare... Og det tog mig kraftigt med 5 minutter at tykke den der. Ja. Det er frem her. Ja. Men det er jo fordi, det er jo hjernen, der er jo at sige nu, hallo, der er sgu by. Fucking stop this shit, this fucking idiot. Og det er jo der, hvor dem der ikke. I'm going to shit now.